Hej og velkommen til min nye kanal. Det er min første video her, og vi skal spille et SCP-spil, og jeg spiller med sammen med en af mine venner. Hej. Jeg hedder, Hey. hvad hedder det nu, Marcel? Nå, okay. Det går simpelthen ud på at bare flygte og få loot, og så bare dræbe SCP's. Jeg sætter et billede op her. Jeg ved ikke, hvor I ser det, men jeg sætter et billede op, ja. Så kan I se, hvad en SCP er. Så lad os bare gå i gang. F1, okay. Så vi er sådan en her class D personal. Vi skal de her, som I ser på skærmen her. Ej. Oh shit, jeg har bare stået sådan. Jeg er din lille helping hand, I guess. Hvordan får jeg sådan en loot? 2 seconds later. Take it, boys. Ej, så der er sådan en loot her. Det er så meget ikke. Nej, det er fint. Will look for you. I will find you. And I will kill Fuck you. der. Han kan se dig, for du skal være tæt på. I didn't know. Okay, SCP 939. Du er tæt på, så du kan basically bare stå i hjørnet. Hvad? Okay, fair. Ej. Hvad? Du blev Jeg lyver, klasse jeg lyver. igen, det er ikke muligt, bro. Hvad? Jeg Hvad dømmer mig sker så. der? Hallo? No, jeg ved hvad der skete. Lionel, jeg ved hvad der skete. Du blev hvad er det nu? There's more in light. Nej, jeg er en SCP. Du blev SCP. Du blev til en zombie, I guess. Oh, somebody. Ej. Så det er første gang, så nu får vi som en SCP. Men Lionel, skal jeg fortælle, hvorfor du blev revival? Det var fordi, der var nogen, der dræbte en med macheting. Kunne jeg ikke huske, at jeg fortalte dig med kniven? No. Ja, det reviver en teammate, hvis der er en, der dræber på dit hold, der dræber en med en machete. Vent, jeg kan snitch, hvor de er henne. Vi spawner. She's really close. Hold da, der er nogen, der snakker. Ja, okay. Sammen med min... The Chaos Insurgency, det er sammen botten med spil, sådan en her der SCP giver... i hvert fald. Han er en SCP 049, okay? 49, tænker jeg. Where are you guys? Jeg smider et billede op her, hvis I ikke ved, hvem der. Hvem SCP var det igen? Var det 04... Hvad? Ja, 049. 049. Nå, Playdog. Det er ham, der gør folk til zombie. Du er blevet til en zombie, I guess. Ja, okay. Der er dræbt mig. Oh shit. Ja. Nå, vi er på samme hold, okay. Ja. Stay. Yeah, hide. Han græder. Det er SCP 0. Men han gør noget i væggen. Nå, så folk ikke kan se jer, det er sgu da mega smart. Oh, man. Nej. Prøv at se, han er ked. Han gør sig selv mere slappet af, fordi han banker på væggen. I'm the chaos. Det kan også være, han bliver healet. Det var en heal move. I'm the stronger. Ja, okay. Hvem fanden snakker de? Shit. Der. Slå dem. Du skal klikke for at slå dem. Jeg fik en. Ja, jeg fik en. Du behøver godt gå bare så tæt på, du skal bare klikke. Jeg fik en. Ej. Oh my god! Ring til jer. Hvorfor? Klik. Ej, tæt på. Har han? Ja. Hvis han overhovedet mistet liv. Han er sådan 24. Han joke. Han gør en andet. Han er 24. 4.000 liv. Ja. Og Okay, jeg er scientist. scientist. Men vi er ikke på hold, men vi kan stadig gå team dog. Hvad er det, Okay, man jeg skal prøver at her? finde dig. Jeg Jeg ved ikke, hvad en scientist er. Jeg har lige været noget andet, så... Det er basically det omvendte af klasse. Du skal finde en guard, der kan... SCP. Yeah, tied up the scientist. Her, løb! Lionel, her! Følg efter mig, skynd dig, den her vej. Er det dig, der? Er det dig? Følg efter mig. Hvor er du henne? Kom, Er det dig? her. Så jeg har lige fundet min ven Marcelo her.
prøver vi at... Der er nogen bag os, jeg tror, han dræber dig måske. Okay, hvor er du henne? Okay, de dræber mig Juna. heldigvis ikke. Ja, ja. Der er en SCP, der kommer. Okay. Den er på vej op, den er på vej op! Er den? Jeg ser dem. Den er der! Vi kan ikke løbe nogen steder! Hvad går vi? Vent, vær stille! Okay, Gem dig. alright. Vi løber ud, når han ser os. Nej! Løb! Okay. Nej! Oh shit. Ui, jeg fangede i noget... et eller andet her, jeg ved det slet ikke. Ved vej! Den er vej! Følg med! Vent, jeg tjekker, om det er den rigtige vej. Det er ikke den rigtige, Ja, jeg døde. Ej. Ja. Man ved aldrig. Got the mark on the light person lights up. Ja, der er huller. They don't know. They don't know. Okay. Oh my days, he knows. Jeg er slået igen. Hvor er du henne? Jeg er bag os. En af de bag os. Lad mig lige se. Jeg kan ikke se noget tricks i vejen. Nej, det er ikke dig. Vent. Jeg er helt... Men I går med elevatoren, vent på mig. Nå, derovre. Jeg kommer. Men skal vi tage den anden elevator, Loki? Kom, vi er different. Ja, lad os tage Kom, den anden. følg efter mig. Jeg er en anden elevator. Ja. Kom. Og så den her. Lad os bare tage den der. Hold din gun frem og bare skyd af this point, hvis der kommer en. Ja. Okay, vi skal... Så! Skud! Jeg kan ikke se noget! Oh my days, jeg døde. Nej! Vi gjorde ham low. Nej, ikke godt. Men kan du godt lige spænde til... jeg lyver, What? jeg Hvor er igen? Også mig. Okay, kom, vi skal ned. Hvor er du henne? Jeg er i starten. Er det dig, det der? Ja, det er goddag. Okay, kom. Okay. Jeg tænker, vi tager den ved siden. Præcis. 900 eller... Lads, we need your help. The SCPs are very close. 19. Okay, we will help. Where's the place? We are going to the other checkpoint. Is this two? Why? Så der er altså nogen, der siger til os, at vi skal hjælpe dem herovre på det andet checkpoint. Okay. Anyone have a flashlight? Do anyone have a flashlight? We need flashlights. Okay, så vi skal What? hjælpe. We need flashlights. If 172. Oh, flashlights. Oh, I'm dead. Okay. Vi har siger, at vi skal have flashlights. Okay, where's flashlight? I don't... Oh, there's a gun with flashlight. Okay. Oh, fuck. Oh, chaos is coming. Okay, guys, videoen, terroristerne er kommet, vi skal afsted nu. We can't make it here. The chaos will Hvor er du henne? one by one. Lunan. Jeg har... Okay. We need to Guys, let's go. We should go. Chaos Insurgency is coming. Guys, by the way, disclaimer i videoen. Chaos Insurgency er terrorister og MFT. Let's stay together. Ja, okay. Hopefully, Faktisk godt, at vi får det med. Nå, her! What? Go, skud! Fuck! Okay, hvad vej? Lunan, hvad skal jeg tage på videoen? Tag den der. Den er lidt bag mig. Ja, den der. Er du sikker, det er en god idé? Whatever. Bismillah. Nej, det var ikke den rigtige, okay. Ja. Jeg lever ind. Eller hvis chaos, eller hvis der er hold, der mangler uden det vores. Er du hvor i henne, live igen? Lunan? Ja, jeg er i live. Jeg er surgeon. Okay. Er det dig? Er det dig? Hvis der er ikke åben nu. Okay, det er ikke for noget. Nej. Positionen udenfor Ja. skifter ikke disclaimer. Det er kun inden for light Ja, containment. det er faktisk den, der fortæller position til skifter sådan, ikke mappet, men flere positioner. Jeg kan vise det på et skærmbillede her. Ja. Men det er altså sådan, det fungerer. Hvor det bare Ja, skifter. så hver rum skifter på en måde i position. Skud! Skud! Nej, jeg døde! Bro, vi var de sidste tilbage, bro. Vi var de sidste tilbage. Nej. He's stuck it there. Oh no.
GG. Okay, SCP'sene vandt. SCP'sene vandt, men det var ellers hyggeligt at spille den her gang, men heldigvis vi skal spille det her spil en gang til, og ja. Tak for at I så med. Vi ses.